Så er der kraftedeme weekend. Kan vi få de arme op og fyre masser af af? Masser af af. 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 Så er der kraftedeme weekend. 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 Så er der kraftedeme weekend. Så tager jeg lidt af den grønne. Så skal vi have noget papir. Ja, så skal I have papir. Smager det godt? Det smager godt. Værsgo, så dig. Så puster jeg den lige. Så er der kraftedeme weekend. Kan vi få de arme op og fyre masser af? Skal du smage? Vil du gerne have nogen med i seng? Kirsten siger, at det er seng, så vi gider ikke have ham med i seng. Kan vi få de arme op og fyre masser af? Masser af. La storia continua con questa melodia, il movimento libertà. Weekend. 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 Så er der kraftedeme weekend. Kan vi få de arme op og fyre masser af? En lille kæphest skal i seng og sove. Han fylder alt for meget. Vi gider ikke have det store kosteskaft ned i seng.